Hej YouTube, vi er tilbage. Vi fik lidt tjek på lyden, det har vi haft lidt problemer med. Men vi er tilbage. Danny, jeg vil join dig. Ja. Okay. Nå, sæt defense tycoon. Og skal jeg lige gå ned med? Ja, altså, hvor langt er der noget i tycoon? Hvor langt er der noget? Simon Film. Optager til YouTube. Det er tæt på. Ja, optager. Altså YouTube, der bliver nok bare sådan en random video med alt muligt, vi vil lave. Hvad vi har tænkt os at lave. Nej. Og så YouTube, jeg slår lige lyden fra. Hej. Okay, YouTube, vi er okay, ikke? Sådan. Oh, fuck. Fuck dig! Undskyld YouTube, man må ikke bande. Det er bare mig. Det må jeg undskylde. Det er mig, der bare er så dum. Ja, jeg fik ham. Så. YouTube, nu skal vi... Simon, er du sikker på, at man kan høre mig? Ja, det er jeg vel. Nå ja, YouTube, det var vores første video. Ja, det er første video. De andre, de har gået sådan lidt cooking, fordi vi ikke... Man kunne også sige damer og herrer. Ja. Hvor gammel er du, Simon? jeg er lige... Altså, jeg bliver snart 11, men jeg er 10. Jeg er 13. Og ja, Danny han er 13. Og som sagt... Du skal lige hen og lukke en dør. Ja, og hvis der er nogen af jer, som gerne vil have at vide, hvor vi bor, så laver vi nogle videoer senere hen. Det er nok... Det her bliver de mest åndssvage videoer, tror jeg nok. Nej, jeg ved ikke. Det kan også være, at det bliver nogle af de gode videoer, vi laver. Men jeg ved ikke helt... Altså, jeg ved ikke, hvordan I kan høre Danny, fordi det er måske lidt lavt for jer. I skal bare høre godt efter, når jeg er. For det kan Simon, så skal du holde op med at tale, når jeg taler. Ja. Eller kan det i hvert fald... Eller kan I i hvert fald ikke høre dem. Nå. Fuck, der er en big zombie, der følger efter mig. Simon, hvor er du henne? Jeg er henne med min egen tycoon. Er det ikke nok? Kommer du ikke hen til mig? Fuck. Nej, jeg når ikke at slå den ihjel. Dumme zombie. Jeg havde de der kravlezombier der. Ja. Hallo, giver det ekko, Simon? Nej, det gør det ikke. Hvorfor? Okay. Jeg synes, det kører fint lige nu med videoen. Altså efter det er vores første. Og hvis der nu er ikke YouTube, så kommer vi til at lave mange videoer. Og please subscribe alle vores videoer. Eller abonnement. Jeg kan ikke sige det. Abonner, hvad fanden det hedder. Abon. Og please like, hvis der er en video, I godt kan synes om. Vi laver også nogle videoer om, hvordan man snyder i Roblox. Hvis I kender sådan nogle DayZ-spil og sådan noget inden på Roblox, så kan vi vise jer, hvordan man duplikerer jeres ting, så de bliver fordoblet. Det er ret fedt. Mig og min ven Danny, vi gør det ret tit. What the fuck? Hold da kæft! Okay, sorry YouTube. Jeg ved ikke. Please, ikke hørt det der. Hold nu kæft, mand! Hvad skete der? Blev din søster sur? Jeg ved sgu ikke, hvad skete. What the fuck? Hvad skete der? Ej, sorry YouTube, jeg bliver nødt til at gå nu. Sorry. Fordi jeg skal spise. Vi ses YouTube.